Syge. Har vi det godt? Jeg har det i hvert fald rigtig godt. Det er fordi, at jeg havde min søn her i weekenden, og så fik jeg lige en overraskelse her i forgårs, at min bror, han er bare kommet hertil, og han siger det til os. Så dengang han bankede på døren, så dengang jeg åbnede, så kom man bare lige, wow, og forskrækker mig. Jeg blev selvfølgelig overrasket, helt overrasket, så jeg krammer ham. Og ja, det var sådan rigtig dejligt, at han er kommet. Så også i dag, der skal også spille min første træningskamp, eller vores første træningskamp i dag, og vejret det er helt godt. Jeg tror, vi kommer op på 28 grader i dag, så det bliver skide varmt at spille i. Men jeg glæder mig, så jeg skal have mine fodboldting, mine fodboldstøvler og ja, skifte tøj til efter kampen. Og så skal jeg også have fodboldstøvler til min bror, som skal også træne derovre. Men jeg glæder mig i dag. Men først så skal jeg lige spise. Step up in this bitch like. Så nu skal jeg til at tage min andre underbukser. Så efter man har spillet kamp, man går i bad og så videre, så skal jeg have mine underbukser, håndklæde og shampoo og så min deodorant. Så ja, og så selvfølgelig min fodboldstøvler og benskinner. Underbukser check med udluftning. Så er det min shampoo med David Beckham. Håber jeg bliver lige så god som ham i dag. Og så selvfølgelig også deodorant, også med David Beckham. Og så selvfølgelig også med fodboldstøvler med benskinner. Dem har jeg fået fra onkel Anders, fordi han er blevet gammel. Han er fyldt 29 år i dag. Så ja, tak være ham. Og selvfølgelig også håndklæde. Så er jeg snart klar til at tage afsted. Men der er stadig to timer, næsten lidt over 2 timer til at vi skal mødes. Men jeg vil gerne gå en tur først, ud i det gode vejr. Og så er der også en, han har lavet Better Now fra Post Malone til en 80'er hit, og det lyder mega godt. You probably think that you are better now, you're not around, just to let you down, forget anything. Så er jeg klar til at komme ud, men først så skal jeg lige have tøj på. Sådan. Så har jeg lige afleveret flaskerne, så nu tager jeg sikkert over til Føtex og køber noget fransk hotdog. Der koster det nemlig kun 10 kroner at købe derinde, så ja. Lige nyt min fransk hotdog og min slåsdejs. Så på vej over til Banegården sammen med Cowboy for at mødes med vores gangster for hat. Nej. Du tog nogle videoer af mig sidste gang. Hvad er det for en... Jeg er kommet ind til klubben i Pito 50, der er vores forældre, og han er Liverpool-fan ligesom mig. Det jeg siger altid til Krølle fra Liverpool.
Og sådan trænede Daniel Agger og Grundeli, og så Kasper Lorentzen her. Daniel Agger. Se, med åndes. Så er vi klædt om og klar til kamp. Jeg har holdt oplæg i omklædningsrummet. Og så er der bare en halv time til vores første træningskamp. Så det glæder vi os til. Hvad siger han? Ja, man siger lige, hvad slet. Mine damer og herrer. Hey, kig lige. Jeg siger hej. Hej. Hey, husk I det, det er ikke vandmelon. Kom nu, spil nu. LP. Godt lavet, LP. Fortsæt LP. Spil færre, kig på bolden. Rolig, drenge, rolig. Ikke gang. Jeg slipper her. Rigtig. René. Han er bagud. Han er bagud. Norden Lunde hjem. Så har vi lige spillet vores første træningskamp. Jeg tror, vi tabte 5-3 eller 5-2 eller deromkring. Så det er ikke sådan, vi har håbet på. Jeg ved det ikke. Deromkring. Så Akko og min bror. Ja, så ring. Så nu skal jeg over til mor og se Liverpool mod Torino. Det spiller her lige om 10 minutter. Første træning, ikke også? Så spiller jeg sammen med førsteholdet. Jeg skal lige blæse. God bevægelse. Dejlige hurtige pasninger på første berøring. Der er min mor, som også ser Liverpool. Så først er det slut, og nu skal vi lige ned til Fakta og købe nogle snoller. Nicht rein. Så har vi lige set, hvad hedder Liverpool mod Torino, og Liverpool det vandt 3-1. Og Sturridge han scorer for 6. gang i træk. Det er sindssygt. Ja, nu kommer Anders, fødselsdagsbarnet, og kommer lige forbi. Og så skal vi gå ud og køre en tur mig og ham, mens min bror han tager af til skolehjemmet og skal sove, for han skal i skole i morgen. Ja, nu venter jeg bare på Anders. Ja. Der er vist fødselsdagsbarnet. Dampbarnet. Ja. Så er jeg lige i gang med ordentlig ærlig cykel, som man har købt i dag for 400 kroner. Jeg skal så slippe at få kørt med bus i det her varme, ikke også? Det der sker er det her i Europa, ikke også? Så der er hedebølger og det. Air condition. Så er jeg lige ude og køre rundt med Anders.
Man kan ikke se ham. Bare snakke om alle mulige verdenssituationer. Ja. Det er varmest nat. Ja, nå ja, det læser jeg. Når jeg kom hjem, det var en dejlig dag, og jeg var lidt træt, og nu skal jeg til at stoppe den her vlog for i dag. Tak fordi I kunne kigge med. Husk, vi ses til næste gang. Hej.